Radio Morgen Gold, her er hiphop, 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 yeah. Her er et nummer af DJ Farfar. Tak til Tessa. Tak Tessa. Ja, vi må ikke glemme, at Tessa er faktisk en af dem, som virkelig har gjort noget for dansk hiphop. Hun har faktisk fået rigtig mange til at springe ud som hiphopper og rapper rundt omkring i det danske land. Altså dansk hiphop. Hiphop på dansk. Med masser af forskellige rytmer under, som selvfølgelig også er hiphop-rytmer, men der er også meget orientalsk, og der er mange andre genrer, som hiphop-artisterne er begyndt at lege med derude. I dag skal vi i hvert fald krydse en hel masse af de her forskellige hiphopper sammen til et langt program om hiphop med nogle få informationer rundt omkring fra. Altså mandag er hiphop, eftermiddag og aften og nat på Radio Morgen Gold. Vi starter simpelthen kl. 18, og det er jo selvfølgelig DJ Farfar, der er i studiet. Og værsgo. Her er et af hans numre, han har lavet. Jeg sætter det, du har stil, du passer, jeg rykker på dit flow in the club. Tak til, så du fik os op. Vestegnen er nede med dit fit, jo fit. Ja, Vestegnen er nede med Tessa, og det er vi andre også rundt omkring i det danske land. Men nu skal det handle om noget helt andet. Det er Radio Morgen. Det er hiphop. Det er fra klokken 18 til klokken 24 hver mandag, og derefter langt ud på natten fra klokken 01 til 05 om morgenen. Kom og vær med til at hylde dansk hiphop på Radio Morgen Gold. I kan også komme med masser af input. Send jeres ønsker, for eksempel. Så skal vi nok tage dem med til næste gang. Rigtig meget velkommen her på Radio Morgen Gold til hiphop eftermiddag og nat.